varme jordskælv. Og jordskælv kan opstå til over 700 km under jorden. Jordens yderste lag består af nogle plader. Når de plader rykker sig mod hinanden, kommer der et stort ryk, og der så opstår der jordskælv. Jordskælv opstår tit i de fattige områder. Og det er jo ikke så godt, fordi i de fattige områder er husene ikke sikret mod jordskælv. Når man skal måle, hvor kraftigt et jordskælv er, bruger man en seismograf. Nu skal I se nogle billeder af et jordskælv i Japan 2011 den 11. marts. Der opstår også mange jordskælv i Stillehavet, men vi kan bare ikke mærke det. Og for eksempel i Danmark ligger vi inde midt på en plade, så der kan ikke komme jordskælv, kun meget små jordskælv. En tsunami er næsten det samme som et jordskælv. Det er bare et jordskælv under vandet. Lavet af IFO, lavet af Mikkel, lavet af Morten og Tim. Mikkel, ved du, Tim? Tim! Hallo, Tim! Der er mange... Cut! Jordskælv opstår tit i de fattige områder. Og det er jo ikke så godt. Ja, han har lige sagt nu. Og du glemte at sige noget, Jeppe. Hvad? Hvad bruger man? Den kan...